Mads, du ser tydeligvis mere klar ud end nogensinde før. Ja. Til at vi skal drikke os fulde i videoen i dag. Eller det er selvfølgelig kun, hvis vi er fucking dårlige til at gætte. Fordi vi skal spille Higher og Lower med Shot to Day Chain. Yeah. Det er åbenbart det, der fungerer på YouTube. Det er sådan, det, du lukker mig hjem til dig. Også det, ja. Præcis. Okay. Men han kan ikke være her før, så sagde jeg, at der er shots, og så var han sådan helt sikkert. Jeg skal fuck med, man. Præcis. Så, kan man godt bande på din kage? Det må du faktisk meget gerne. Jeg laver næsten ikke andet. Jeg får tit kommentarer fra folk, der er sådan lidt, du bander meget. Så er sådan et shut the fuck up, bitch. Tidsmand. Okay. Har du, ligesom jeg, også en lille penge, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Anyways, det er meget simpelt gået på, det er selvfølgelig bare, vi starter med at åbne en pakke, der kommer en rating frem. Bagefter så åbner vi en ny pakke, hvor jeg skal gætte, er den spiller, der kommer i den pakke, højere eller lavere rated end den højst rated spiller i pakken før. Bagefter skal Matt gætte den næste pakke, er spilleren højere eller lavere rated. Det giver rimelig god mening, I kommer til at fatte det, som vi kører. Og sjovt nok, hvis du gætter forkert, så er det et shot. Er du okay? Ja, jeg er klar. Ja, så vi starter ud, og jeg har faktisk meget specifikt gemt sådan en, den her. Okay. 75-83. Så vi sådan en rimelig god lige i midten. Ja. Vi starter ikke ud med sådan en fucking 9-fish rated. Well, altså, teknisk kan det være en 75-2. Det er faktisk true. Ja, så bliver det. Men det hvem, okay, hvem starter efter den der? Det gør jeg. Du må også starte. Det er weird. Nej, men det finder du. Du starter. Nej, du starter. Du officielt starter. Okay, jeg starter. Ja, du starter. Godt, Matt. Shut the fuck up. Det er fint, nej. Hvis jeg åbner. Det er faktisk virkelig skidt, for det er sådan meget godt lige midt med det hele. Ja, det kan være lidt. Shit. Jeg predicter, vi får en højere end 80. Og det skal jo lige siges, hvis det er det samme rating, så redder den. Okay. Ja, så hvis jeg får en 80, så er det bare... Okay, så er det. Okay. Ja, let's go. Det er en rare. God start. Også fordi det er lidt spændende, den tæller op nu jo. Det er fucking løgn. Så stopper den på 9'er. Goddammit. Vildt den første penge, okay. Nice, klar. Men det kunne faktisk være vildt sjovt, den her video, hvis du den, der bare tager alle shots, jeg var ikke forventet. Det kunne faktisk ikke være særlig sjovt, nej. Pas for fucking løgn. Nå, et shot til mig. Og igen, vi tager øl på den. Okay. Det er clean. Okay, du har simpelthen bare lige købt en ny. Skål. Skål, crap. Wow. Det er altså også nogle store shotglas, du har taget med. Ja, det er faktisk lidt. Måske jeg bare skulle hælde lidt mindre. Ja, yeah, ja, yeah, det burde du. Nej, det er faktisk virkelig krænkende. Ja, det er faktisk også. Jesus Christ. Og det siger jeg som halvalkoholiker. Jeg tænker altså, det er faktisk vildt, at du den flyver. Ja, den det er mig, der har fanget den. Ja. Jeg tænker, at vi bare kører 20,5 kroner. Ja, fint. Men det var 79 rated. 79, ja. Jeg siger, det bliver højere, crap. Det bliver højere. Ja, det vil jeg jo gå ud fra. Højere 79? Det vil jeg gå ud fra. Ah, lad os nu se. Den rare. Det er en god start. Hvorfor fanden kunne det give være bort, var jeg sikker? Ej, Chewa. That's my guy, you know. That's my guy. Big up, Chewa. Come on. Ja. Stor vist er faktisk også lidt tricky for dig, hvis der kommer en bort, ikke? Det er slet det, altså. Fuck sake. Ej, det er virkelig tragisk. Er det en dårlig start? Ah, vi er nødt til at køre lavere rated. Lavere end 82. Ja, og så ved du hvad, det gør vi. 82 rated. Lavere end det. Det skal det være, right? Well, altså på en eller anden måde er du sikret, kommer lige til at tænke på. Ja, nej, for hvis det går bort, ja. Hvad siger du? Jeg siger højere, Kraus. Siger højere, okay. Kom med højere. Højere rated. Højere 79. Se, Kraus. Jeg har styr på det. Jeg har styr på det. Hvor er det til grin, det der? Easy. Det er fucking til grin, det der. Easy, dude. Hvad foregår der? Stop dig selv. Give me a crown, dude. Yeah. Hey. Jeg kommer ikke til at drikke i dag. Hvor er det sygt. Jeg tager lige noget vand her. Det er bare lidt. Så tørsten den er. Nå. Jeg siger højere. Exciting. Ej, hvor er det vigtigt. Det er altid skræmmende, når det bliver non-rare, for du ved bare, det kan være fucking trash, altså. Ej. Thank fucking god. Ærligt sådan, jeg kan bare mærke, at jeg begynder at pumpe fucking hurtigt i dag, og sådan, det er fucking løgn, det der, det er jo. Okay. 81, Matt. Hvad siger vi til det? Jeg siger, det bliver højere. Højere 81? Jeg siger højere. Jeg kan lide det. Tag en chance her i livet en gang imellem. Well. This is awkward, Matt. Wow. 77! Stuani. Shots to Matt. Men hvorfor vælger man overhovedet at spille fodbold, hvis man bliver 77 rated? Det forstår jeg ikke. Og basically hele Superligaen. Wow. Faktisk lidt dårligt. Ja. Nå, Kraus, du hælder. Matt, ja. Go for it. Giv mig noget. Jeg var alligevel tørstig, okay? Selvfølgelig. Oh fuck, jeg kom til at spille Kraus. Nå, imens Kraus er tør på mit shot, så skål. Skål, Matt. Hey! First shot down. Står 1-1 nu i shots, Matt? Ja. Nå. 77. Højere end 77 rated. Kom, det skal være obvious. Den er obvious. Yeah. Det er en rare. Ja, yeah. Right? Surely. Okay.
What? Men hvad var min? 77. Oh, wow, så du var faktisk ret tæt på. Ja, det var også derfor, jeg var sådan lidt sådan, wow. Så stoppede den bare med at tælle. Men det var faktisk vildt, at vi ikke har fået nogle boards. Faktisk lidt, ja. Det er faktisk det er lidt deprimerende. Virkelig skræmmende, ja. Nå, det skal være højere rated end 78. Eller 78? Jeg bliver hissy. Kan ikke opstå, man. Kan ikke opstå. Take it away. EA. Okay, Rare. Ja. God start, jo. Vil nogen sige? Okay. Benitez 4 rated. Big up, Benitez. Han er faktisk min yndlingsmålmand. Er han det? Nej. Nej, okay. Og Nani. Hey, okay, Jonas Vindt. Han er jo din yndlings. Hey. For du er kæmpe FCK-fan stadigvæk. Du føler dig stadig med. Ja. Hvad var det, der sidste kamp blev? Den blev 1-1. Nu ja, det kommer an på, hvornår video røde. Du kan ikke. Du kommer bare til at ødelægge mig der. Og det er faktisk, du kan faktisk fuck dig op virkelig meget. For der er der slet ikke følger med. Nå, 80. Den er jo svær igen, men jeg siger højere. Det er på tide, vi får noget decent her. Jeg siger en højere end 80 rated. Det skal det næsten være. Og jeg skulle... Nej, men... Hvad fuck er det her? Fuck, jeg troede, du fik ja, præcis. Jeg troede, det var fucking common one. Så tror du, du lirer. Yes, come on. Fuck off. Nå, yeah. Og det er bare godt for mig, der. Det er win-win. Ja, det er shot, og 76 rated. 76, det er jo easy. For nice crowd. Det er tvarligt. Husk at drikke ansvarligt. Drink responsibly, selvfølgelig. Skal vi lige huske at nævne. Nice crowd. Prøv at tænke at have vist mig for sådan 2 år siden, at jeg ville lave sådan en video på min kanal. Altså, yeah. Fuck, hvor det er bare, du må være i visninger. Ja, det er faktisk jo. Det er faktisk det, det er nødt til. Damn. Oh, man kan se, du rutinerer. Selvfølgelig. I at sluge. Ja. Anyways. Nice. Og jeg siger højere. Men vi har ikke engang fået en board endnu. Det er irriterende. Virkelig, virkelig skuffende. Vi får Alvarez. Altså, finished. Fuck off, Alvarez. Ja, totalt vi kan ikke se på dig. Men det finder for dig, det der. Ja, det er det virkelig. 78 rated, det kan du håndtere. Ja, det forhåbentlig. Alt, lad os se. Lad os se. Ikke jinx, ikke jinx. 78, det skal være højere. Okay. Vi tager en højere rated 78. God damn it. Oh, fuck off. Please lad være, please lad være, yeah. Please. Og det værste hele er, at så skal du også gætte, om han er højere end 75. Ja, du kan jo vildt ikke, du kan jo ikke gætte forkert. Nej. Fordi lige kunne det være, det minimum 74. Hvor er det fucked up der? Hvor er det fucked up, ærligt? Det skal være fint, nej. Også bare, at det er mig. Men det er det, jeg sagde, der kunne være fedt. Jeg synes, det er fedt. Det er fint, det skal bare overstås. Okay, nice cross. Jeg kan godt tænke de pakker, hvor man er garanteret 80 plus, altså. Det er faktisk for sjovt, ikke? Det er spicy. Ja. Skulle vi ikke tage dem nu, fordi... Nu er der endet sådan rigtig... Det er sådan, at der er ikke noget ved, at du gætter den der. Ja. Så skal vi ikke bare sådan... Vi åbner bare lige sådan en serie, vi får, og så gætter vi derudfra. Okay, ja. Vi tager den her. Ja, 80 plus. Ja, fint nok. Lad os gøre det. Så resetter vi nu. Ja, lige præcis. Ja. Fuldstændig totalt reset. Men så er det min tur til at gætte efter den her. Ja, præcis. Okay, og det er en... Okay, det er tricky. Oh, fish rated, det er tricky. Ja, det er tricky. Det er lidt smule tricky. Okay. 81 rated Lubotka. Og Lukas Vazquez. Og Lukas Vazquez. Jeg vil jo gå så langt med at sige, at vi på et eller andet tidspunkt skal have en board. Så jeg siger højere rated end 81. Okay, jeg kan lide det. Og vi får det der. Måske ikke. Jo, eller hvad? Jeg har ikke styr på, hvordan det fungerer. Jeg kan ikke se det. Oh! Jeg kunne ikke huske, om minion var 80 eller 81. Jeg sad virkelig sådan, oh shit. Altså fordi, det er vigtigt det der med, at den tæller op. Ja, ja. Det, sådan, altså, det gør det faktisk endnu vildere, den her challenge her. Yeah. Well, hov, jeg glemte sgu da at tage mit shot fra før. Oh, wow. Damn, du glemte den. Ja, jeg beklager. I see you, Kraft. Nå, my turn. Ja, fuck, det er egentlig gusten, at den er så lumpen. Ja. Yeah. Jeg skulle virkelig have tænkt over det inden. Jeg har totalt glemt, at den skulle stilles på køl. Men for fuck's sake, øj, du må se, det er altså en mand, der er ruti at hælde op det der. Nej, hvor er det ruti. Ja, men jeg kan være meget stolt af det. Ja, ja. Tydeligvis. Skål. Så det har været to shots, ja. Man kan mærke, at du har blevet 80 rated. Jeg siger, at det bliver lower rated. Okay. Ja, jeg tager den negative rolle. Ja, yeah. Men vi er også ved at have optaget 16 minutter, så det er lige før, at vi bliver nu inden jo for dig. Det er altid noget, så du skal bare prøve at kigge. Hvad mener du inden for mig? Du må hælde op, mand. Du er bedre til det. Oh, nice. Jeg spiller alt muligt. Nice cross. Du er roti. Ja, yeah. I know. Men for fuck's sake. Not nice cross. Men for fuck's sake. Nej, det er okay. Ikke lige det. Let's go, Kraus. Fjerds hot. Nå, hvad bruger du så din onsdag eftermiddag på i ferien? Det er fucking shit. Jeg skal bare hjem og sige til hele dagen, bare lægge sådan noget. Ja, præcis. Nå, hvad var det, du fik? 81. Jeg siger højere igen. Okay. Det skal være højere. Altså, du er virkelig, jeg kan lide det. Aggressivt. Aggressivt spil. Ja, selvfølgelig skal det det. Ja, det er i hvert fald ikke bort. Wow. Wow. Wow, jeg smasher den her. Hvordan er du så fucking heldig? Du er sygt heldig, Asper. Så får du fucking gay. Der er en grund til... Det er jo gay as fuck. Okay. Ja, yeah, sorry. Yeah. Ja, den var bare yeah, nice, nice, nice cross. No. Yeah. Der er en grund til, at jeg er content creator for EA. Som jeg ikke er. Der er en grund til, at du aldrig bliver content creator i hvert fald. Nå, 82 cross. Jamen, det laver. Og hvis vi får vores første board nu, så gider jeg faktisk bare. Så gider jeg faktisk bare ikke. Du skal løje med lamperne her, hvis de lyser op, så er det board. Så er det board, okay. Ja, så er board. Okay, så jeg ved, så længe det ikke er board, så er jeg faktisk safe. Hvis de slukkede, så... Så er jeg safe. Ja. Okay, hvis jeg laver en 82 rated. Ja.
Det er Ebro, så. Ja, det er så også... Det var også en rare. Så, det var så nemt, faktisk. Nice. Men det er jo 4 trick, den der. Okay. Det gør lidt trick, du gør, du udfordrer mig. Ja, det gør jeg faktisk virkelig. Sætter på, kanten her. Ja. Så 4 trick, mand. Ja, jeg vil jo sige lavere, hvis jeg var et kedeligt menneske. Okay. Så jeg siger selvfølgelig højere rated. Igen. Ja. Du siger det kedeligt, men du har sagt det samme sådan 4 gange. Okay, ja, men højere, det er mere... Jeg kan godt lide din tankegang, Matt. Der er ikke nogen lamper. Bor, nej. Men er det højere end 80? Det er det jo. Det er det jo. Det er jo længder. Selvfølgelig får den højere. Mange har jeg taget? Jeg tager 2. Ja, du tager 2 shots. Nå, 82 gross. Det laver. Okay, laver. Det laver. Altså. Så er det jo med at holde øje med lamperne. Ja, nu er det nede og kigge på lamperne igen. Ah, de gider ikke. De gider ikke. Vi er safe. Vi er safe. Men giv mig en 82 alligevel. Giv mig lige en 82. Det er okay. Det er også svært. Ja. Hvis man ser en sød pibe i en gross. Hvad gør man så? Hvad sker der med en stismand? Den bliver højere. Øy. Eller, altså, det ved jeg ikke. Der er jo ung, ja. Og lamper slukker, men det er 80, ikke? Jo. Men det er 80. Jeg kan. Du har bare altid den der lige i midten, og du kender dem altid rigtigt. Ja. Hvad for foregår der? Rutineret, Kraus. Fuldstændig rutineret. Du spiller for meget karriere. Det gør jeg faktisk virkelig. Ja, jeg har ikke styr på det tydeligvis. 81, det er en dejlig trick, egentlig. Ja, det er det virkelig. Hvad sker der, Matt, hvis man ser JK naked? Hvad sker der så med ens dick? Det bliver højere, vil jeg jo sige, men det er subjektivt. Jeg siger lavere. Okay. Den 81. Okay. Og hvis der fucking kommer over den, så brækker jeg bare. Okay, der er ikke nogen lamper. Der er ikke nogen lamper. Men fuck er det? Fuck. Ja, du er good. Vi er safe. Badak. Badak. Jeg kan da mærke, at jeg klapper sig rigtig. Shaka! Og granit. Grand Shaker. Fuck, it's kort alligevel. Den bedste 8'er i Premier League, som Matt åbenbart siger, fordi han er... Ja, helt sikkert. Ja, jeg vil gerne have højere. Højere end 81. Jeg kan lide det. Du prøver virkelig at summon den her. Ja, højere end 81, right? Ja, får vi. Et board! Er det et board? Det er et board! Emilie Auto Martinez. Jeg tager... Men det er faktisk også positivt for dig, ja. Du er jo blevet faktisk lige så meget. Ja, lige præcis. Det burde være rimelig decent at gætte for mig i hvert fald. Lad os nu se. Det var jo sjovt, hvis vi fik over der. Ja, har det virkelig. Ja, du kan se, der går lige noget tid, og så tænder lamperne. Så kommer lysene. Ah, I see that. Okay, nice. Ja, jeg lærte også ting i den video. Det er dejligt. Ja, præcis. Den lærer lektion, det er. 84 cross, jeg vil jo sige, det burde være overskueligt. Det laver. Okay. Var det vigtigt? Look, hvad kan I gennem ham, der startede ud på NFS Rated? De samme spillere? Ja, faktisk ja. Det må de gerne lade være med, for det var shit indtil videre. Kæmpe danso. Jeg har sagt højere mange gange, du gider ikke være højere længere. Okay. Nu vil jeg hellere bare være lavere. Du vil gerne prøve det JK experience, og være lavere. Det okay. Ja, lys. Der er ikke noget lys, faktisk ikke. Goddammit. Men jeg ved ikke engang, hvad det var. Var det 81? Ja, det var 81. Prøv at se, hvor selvsikker jeg husker det ikke engang. Jeg ved bare, jeg prøver. Du ved bare, du har ret. Men det er også det, du behøver ikke engang at gøre noget, fordi EA shooter bare dead på dig, altså. Og det er også helt okay. Finish rated. Come on. Det er tid til, at jeg prøver det fra en borger nu. Okay. Så jeg siger højere end 80. Ja. Og there we go. Please. Yes. Nej. Yes. Andre er det her. Maskinen fra Bilbao, kræer for PSG, anfører fra United. Men det gider ikke mere. Jeg lader dem simpelthen. Woohoo! Fem godt klaret det her, det mener jeg. Ja tak. Tak bro. Ja. Nå, Crush, højere end 79 rated. Ja. Den er ikke længere. Den er højere. Giv mig den. Man ved bare, det sker. Du ved det bare. Den redder. Jeg kan ikke lide det her. Hey, en trap! Hey! Fucking take it! W-pack! Jeg siger højere 79. Okay. Jeg gider ikke engang kigge. Er det... Åh, fuck. Jeg troede, det var, fordi det var godt. Nej, lad være. Thank God. You're good. Thank fucking God. You're good. Blind. My goat. Nice, Crash. My fucking goat. Crash, jeg kan også give dig et tilbud. Hvad det? Mit tilbud er, enten så kører vi jo videre, men vi kan også lige i én pakke sige... Altså, jeg siger, det bliver bort. Okay. Så er det 3-pils ved show. Hvis det ikke bliver bort, så skal jeg tage show. Oh. Hvis det bliver bort, så skal du tage show. Bare lige den der pakke. Okay, fair nok. Okay. Så hvis det bliver bort... Ja, så tager du... Så skal jeg tage show. Hvis det ikke bliver bort, så skal du tage show. Ja. Jeg kan lide det. Noget variation. Bare jeg tyder til, at du er content creator, mand. Ja. Ej. Åh, jeg troede kraftedet med lige. Det var fordi, jeg troede, at det var nødvendigt til at starte, var jeg sådan... Okay. Ja, fint nok. Det blev lidt tredje, eller? Det tror jeg sikkert, jeg har ikke styr på det der. Nej, okay. Skål. Fordi jeg lige ser med. Skål derude. Skål til jer. Shoutout til Matt også. Fordi, det ved jeg ikke. Og min mor. Okay. Godt så. Nå, det var 80. Det var 80, det er nu din tur. Ja. En 80? Ja. Jeg siger højere. Okay. Det bliver højere end 80. Jeg kan mærke det nu. I er i gavehumør.
Fortsæt. Fuck off, hvad var? Prøv at tænke, hvis han bare havde op til sit potentiale, så ja, havde han været meget højere. Ja, så er 89 rated nu, eller sådan noget. Fucking 79. Giv mig endnu en. Også bare fordi, så kommer fucking... Hvad? Kraus. Hvad? Det er definition af the game is the game. Hvordan fuck kom der med Jan ikke frem? Jeg kunne forstå, hvis Awada var rare. Ja. Tom Jan. Nej, ærligt, du må høre om. Det er fucking bullshit. Jamen, det er det, Kraus. Hvordan fuck kom men der med Jan? Men det er definition af the game is the game. Han er ikke længere. Jeg kan ikke fatte det. Han er vildt højere rated. Hvordan fuck kommer han ikke frem? Ej, det er lidt fucked up. Det er jo det shit. Det er jo EA, der slutter grenen på dig. Hey. Ja, anyways. Shot nummer 6. Billeder er sikkert fuldt gøren, så ved jeg, hvor de skal tjekke. Nice crowd. Hey, yo, that's good. Nice crowd. Jeg siger, at det er højere end 79. Wow. Not right. Please, EA. Please. Piss. Hvad er fucking vigtigt? Det er så fucking vigtigt. Der kunne du se, hvad så nu bare lavede at forlænge sin fucking lortekontrakt, altså det ville have to til Arsenal. Ja. Nå, 79, det er jo ret overskueligt, Klaus. Jeg siger højere. Okay. Det smager faktisk virkelig klamt, jo længere man kommer ned, føler jeg. Ja, virkelig. Det er det, jeg mener. Ja, det bliver bare klammer og klammer. Oh, den havde jeg virkelig forventet. Det skal være ærlig. Okay, jeg er helt ærlig, girl. Jeg er faktisk ikke forventet. Okay. Det er noget rare. Shut the fuck up. Hvad foregår der? Hvad er det, jeg føler, der sker? Hit up igen. For fuck's sake. Nå, nu synes jeg jo, at vi er på noget på det punkt igen, hvor... Hov, det var måske lidt meget. Okay. Du skal passe på dig selv, Kraus. Det var så det syvende shot. Jeg ved ikke, hvad jeg tager. Jeg tager 3 eller 4. Du tager 3. Så vi åbner en, der giver en 80 plus garanteret. Okay. Og så skal du gætte den næste. Okay. Næste det. Ja, så vi gør det sådan. Gør det. Så nu får du sikkert sådan fucking Messi. Og så er det jo ikke engang sjovt. Hey, board. Fucking board. Trippier. Trippier. Fifi Shredder. Big up til Trippier. Nice. Wow, den er jo super svær for dig at gætte. Ja. Mod. Altså det kunne være sjovt, hvis vi fik en råd. Det kunne være fucking griner. Men nej. Og det kunne være sygt, hvis jeg sagde højere også. Det ville være virkelig overlegen faktisk. Men jeg siger lavere. Du siger lavere end 84. Ja. Wow, det er kontroversielt at gøre det sådan. Oh my god. Og så får vi fucking et etter. Hey! En rulebreaker. Det er fedt for mig nu. Det er faktisk jo. Ja. Vi pakker en rulebreaker. Hey! Og han er død. What the fuck? Oh. Det er mig. Nej, han er. 5 pakker, man. Nice. Men vi siger lavere end 84. Let's go. Det er så vigtigt. Den er callet. Nice, Kraus. Luis Felipe, big up, centerback fra Italien. Yay! Så spiller jeg ret basis. Yay! Var han sgu da brasilianer sidste år, var han ikke? Jo, det tror jeg faktisk også. Ja, hvad siger du, Matt? Jeg siger højere end 79. Ja, højere end 79. Ja, højere end 79. Nice, Matt. Please, please, EA, please. I fucking beg you. Stop! Ja. Det er tæt på. Nej, helt ærligt. Det er jo ikke sjovt. Jeg er bare ved at blive nervøs. Jamen det kan jeg ikke... Nej! Du burde ikke kun blive nervøs, det burde også ske. To tyskere, to fra Spanien. To? Ja. Mm. Det ser ret lige nu. Det gør jeg ved. Spagetos, Molina, 79. Det bliver højere end 79. Jeg kan mærke, den kommer nu. Walkout! Det er lysende! Det er ikke lysende. Fuck. Niklas, please tell up. Hvad er det her? Hvad er det? Hvad er de her picks? Jeg havde også forventet højere. Ja. Som et 8. shirt. Ja. Jeg har ikke engang lyst. Hvad var det? 6? 77? Ja, 77. 77. Tror jeg det var. Ja. Jeg siger højere. Jeg er optimistisk. Wow, du siger virkelig højere, mand. Ja. Wow. Ja, I know. Hvor er det bare vildt. Fucking bort. Men det er jo positivt for dig også. Og det er Tonali. Ja. Det kunne da godt kort. 84 rated. Er det ikke et godt kort, Tonali? Jo, ja, han går nok ikke for så meget. Det gør han nok ikke, nej. Men det er godt for dig også der, Kraus. Det er godt, det er rigtigt. Wow, Jarmolenko blev lort. Og jeg siger, at det bliver lavere end... Hvad er det, 84? Yes. Det er lavere end 84. Dejligt, Kraus. Hvis jeg ikke laver en 84, seriøst. Stop. Ikke vend jer rundt. Ja, det er for sent. Godt. You're good. Godt. Men ja, vi skal lige restarte igen. Vi restarter igen. Okay, spændende. Okay. Og jeg vil jo tro, at vi kan få højere end det. En 78? Ja. Okay. Det er... En rare. Min sanden. En 81 rated. We're good. Du er så god, mand. Passage. We're good. Godt gældet, Matt. Ja, tak for det, Kraus. Lavere end 81. Hey. High five. Yay. For det er vigtigt.
Nice, Kraus. Pablo Fornals. Så er du jo næsten sikret, at du ikke skal drikke mere. Min plan var faktisk først, at vi bare kørte til t-shirts, men ved du hvad, jeg synes faktisk, det er helt fint der. Ja, ja. Du har begge to en pakke tilbage. En pakke tilbage. Hvad var din rating lige fik der? 79? Det tror jeg. Okay, vi siger 79. Ja. Jeg siger, at den bliver lavere end 79. Lavere end 79? For jeg ser bøs. Okay. Det kunne jeg ikke alligevel. Nej. 79? Ja. Lavere? Ja. Wow. Så er det godt ud. Wow. Nej, lad være. Nej, lad være. Nej, lad være. Nej, lad være. Jeg er safe. Jeg skal drikke mig her. Det vil lige skåle i noget vand her. Og så slutter jeg af på sådan fucking bullshit 79, hvor jeg legit bare sådan skal... Jeg skal jo... Det er jo fucking svært for mig at gætte nu. Jeg er bare glad for, at vi optog min video først. Cross, en chance tilbage. 79. Jeg kolder ikke for en walkout nu. Så det bliver højere 79. Okay. Walkout. To safe. Vil man jo sige, hvis du havde været lavere, Kraus. Shut up. Men det er fint, du kan lige slutte videoen af med at tage... Du kan lige slutte videoen af med at tage show. Jeg synes lige, du skal tage det sammen, Kraus. Okay. Du skal opføre dig som voksen herre. Det jeg synes jeg ikke, særlig voksen at drikke på en onsdag eftermiddag. Det er det. For at være helt ærlig. Men her vi er. Se, du kan få sådan en lille sipper. Den er endda under teksten. Ja. Den er sådan lige under. Tak, Matt. Du er god ved mig, Matt. Ja. Og det er tydeligvis ikke. Hvad fuck laver du? Nu går den død igen i EA. Anyways. Nine. Ja, Nine. Feels good. Kraus, det er overstået nu. Og du har fået en banger video ud af det. Det er rigtigt nok. Oh, well. Så ja, men det var det for den her video her. Det blev til hvad? Var 8 shots til mig? Og ja. Hvad tror du? 3 eller 4? 3, tror jeg. Ja. Altså, det var også vildt. Det var vildt. It is what it is. The games to game. The games to game. Ja, det var vildt det for det games to game, det der. Men så fik folk også lov til at opleve mig. Sådan lidt fuld. Jeg kan godt mærke det lidt. Jeg er stadig min bevidsthed. Jeg har det fint. Du har det fint. Wonder fucking why. Du drak 3 shots. Det er jo ingenting. Nej. For fuck's sake. Samt det. Ja, men anyways, jeg håber, I lytter sig med. Det var sjovt, det var lidt anderledes. Så hvis det er noget, I kunne tænke at se mere af, når der er alkohol involveret, eller penge involveret, eller whatever, så sig til, så kunne I lave det med mere relevante YouTubere, som f.eks. Opinji. Og der er også ham der, JK. Har du ham, JK? Ja, ja, ja. Ham Lucky. Ja, præcis. Ja. Det kunne også være, at jeg kunne tage ham, hvis han har lyst. Han er lidt arrogant. Men anyways, vi har også lavet en video på Mads kanal, hvor jeg spiller en draft, og tro mig, der er lidt mere bevidsthed end det her. Så gå ind og se den. Det tror jeg, I vil elske rigtig, rigtig meget. Så ja, Mads, du er fornøjelse at have dig med på kanalen, bro. Vil du lave min outro? Kan du finde mig af Ja, jeg var bare så tæt, jeg med. Husk at se, Kongen af Premier League kommer ud hver mandag kl. 3. Og smid like, tryk subscribe. Og så ses vi bare i næste video. Peace.